Kan det være noget med fodbold? Hurtigt. Dette klip er sponsoreret af Otze. Hvordan er det for dig at komme ind og bidrage med noget til de andre herinde? Om det er først og fremmest fedt at være med igen. Man har siddet ude for i lang tid, og det har kriblet i ens fødder at komme ind. Jeg bare vil komme ind med en masse energi først og fremmest, og ja, ligesom få sat gang i tingene, og det synes jeg har gjort fint. Så. På søndag der er der en kamp, hvor det sikkert vil være rigtig godt at komme med noget energi. Vi møder Brøndby her i Ride to Dream Park. Hvor meget ser du frem til den kamp? Jamen, helt vildt. Nu har jeg også været afsted med U21, hvor der også er et par stykker fra Brøndby, og vi har allerede gået og tirret lidt, hinanden lidt op til kampen. Så jeg glæder mig utrolig meget til at møde Brøndby. Og det er jo ikke nogen hemmelighed, at når man ser i vores trup, så er du den, der har sidst gjort det lidt ondt ved dem. Du har i hvert fald scoret i to kampe. Hvad er det, du tror, der gør, at du sådan lige byder fra dig i de kampe der? Ja, det ved jeg ikke. Jeg prøver altid at score, og så har det måske været lidt heldigt, at det har været mod Brøndby. Men man er måske lidt ekstra tændt mod Brøndby, og der er lidt flere på lygterne, og ja, det kan jeg godt lide. Kanon! Frispark fra Emiliano Marcondes. De der kampe mod Brøndby er alligevel lidt specielt. Hvorfor er det sådan lige lidt ekstra fedt, synes du? Om der er en helt anden tænding, synes jeg. Og når man kan mærke, at alle råber omkring en, og man ikke rigtig kan høre hinanden inde på banen, så giver det en anden intens i taklingerne og en fight derinde på banen. Så det er noget helt andet. Altså, Brøndby er blevet rost meget for den måde, som de er gået til den her sæson med sådan noget overfaldsfodbold og så videre. Hvor meget tænker du, at man skal fokusere på det fra vores side, og hvor meget skal vi bare fokusere på at få vores eget til at glide på den måde, som vi gerne vil spille? Jeg synes faktisk, det er gået lidt ned af bakke for Brøndby i de seneste par kampe. De har ikke været lige så meget i presset, og de virker lidt frustreret i deres kampe, hvor at de har været foran i et par kampe, og så har de vel smidt point. Så det tror jeg, vi kan bruge på søndag. Og så skal vi komme med samme energi og også en slags overfaldsfodbold mod dem. Og det tror jeg nemlig ikke, de kan lide.